Jeg har nu fundet en livløs person. Det, der er vigtigt for mig, det er at finde ud af, om personen er bevidstløs eller ikke er bevidstløs. Det gør jeg ved at ruske i personen, kalde på hende, ruske. Det er her, jeg vil råbe på hjælp, få nogen til at kalde 112, så vi kan få den professionelle hjælp frem så hurtigt som muligt. Det næste, jeg vil undersøge, det er, om personen trækker vejret. Det gør jeg ved at bøje hovedet tilbage, til at møde naturlig modstand. Ser, lytter og føler i maks 10 sekunder. Normal vejrtrækning er 12 gange i minuttet. Hun trækker vejret, så nu vil jeg lægge hende over i sideleje. Den arm, der er tættest for mig, lægger jeg en vinkel ud fra kroppen. Det ben, der er længst væk, bøjer jeg op, så foden er ud fra knæhæsen. Og den arm her lægger jeg over på siden af ansigtet og vender personen rundt stille og roligt. Får bøjet hovedet tilbage til at møde naturlig modstand igen og lægger hånden op til kæben, så vi kan fastholde de frie luftveje. Nu tjekker jeg lige en gang, om personen stadigvæk trækker vejret. Det gør hun. Havde jeg været alene, var det her, jeg skulle løbe efter hjælp og kalde 112 for at få professionel hjælp frem. Der er mange, der siger, at de er bange for at gøre noget galt i sådan en situation her. Man kan kun gøre noget galt, når man ikke gør noget.